huske at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Ja. Ja. Her kommer den næste kronebil, og hvis min beregning holder stik, så bør det være, der her er på vej til aftenselskabet på Christiansborg. Og det kan vi også lidt se på, at der er en sikkerhedsvogn, der følger med, så man kan se den store bil bag kronebilen. Ja. Der er jo sikkerhedsvagter, der følger kronebilsparet hurtigt. Ja. Og så kommer og hun er en af de kvinder, hvis det skal have der bliver fået enormt meget med i. Altså, de store internationale magasiner har gået i den bedste i verden, og en enorm moderne stil. Jeg ved ikke, hvad det her røde er, om det er noget allergi, jeg har. Det ved jeg ikke. Så det har jeg. For eksempel en lydskure. Her ser vi det, så nu får vi finder ud af, om hun har lignet op til det. Det lyder utroligt jo. Og kan vide, om det kunne være fra den lille designermarktand. Den her er jo nærmest lidt teknisk på en eller anden måde. Man ser sådan en indånd, og så meget moderne. Ja. Ja, og hun har jo været, hun er jo lidt, der støtter meget omkring dansk mode, så det er formentlig en af de unge, hun har taget på i aften. Designbriten, skal jeg sige, det var. Ja. Det er simpelthen en kjole, der har arver, der er med den. Det indre og det ydre der, det er ret fascinerende.